Hvordan har du det så i dag, Birger? Bedre, tak. Nu har du fået disse her piller i nogle dage, og nu går vi så over til den alvorligere del af festen. Det ser jeg. Den første dag bad du om at få noget at drikke. Det får du nu, men jeg siger dig på forhånd, du bliver dårlig af det. Det er ligegyldigt. Jeg må have noget at drikke. Godt, så får du en snaps. 35 gram frøken Jassi. Så tager vi en øl ovenpå. Hvordan går det nu? Ikke så godt. Jeg synes, jeg får sådan en hjertepanke. Det er som om mit hoved skal sprænges. Ja, fru Jersin, så kan de vist godt tage den med her, Birger. Ja. Ja, Birger, den klarede du jo fint. Nu skal vi bare have dig ind og ligge. Mm.